Paul og jeg sidder lige her og diskuterer om noget af nutidens popmusik. Hvor at Paul han mener at det simpelthen det er skadende, fordi han mener det er foruroligende, fordi det er skadende overfor de unge i samfundet. Samfundet er i hvert fald det værste mellem de unge. Jeg venter lige lidt med det, Paul. De skal lige høre min mening, hvor altså jeg personligt mener jo at man kan søge dybere ind i man kan tage sine øjne, så kan man søge dybere ind i sjælen på denne tekst. Redegørelsen af teksten er meget vigtig. Ja, man skal stille redegørelse af teksten. Ja, man skal stille det op i punkter. Det skal man gøre. Så det bringer følelserne frem, så man virkelig kan komme ind i den her, så man kan komme ind af kunstneren. Man graver det ud. Man kommer ind af kunstneren. Nej, man skal grave det ud. Man kan ikke bare komme ind i ham. Paul. Nej. Mit navn er Igor Johannes. Herr Igor Johannes. Jeg er ikke her for at pjat. Jeg er fuldstændig klar over. Jeg mener, det er et dybt seriøst emne. Det er med popmusik. Så se hvad det var, du skulle sige, Paul. Jeg har allerede sagt det. Paul, nu har jeg været din kollega i 20 år. 20 år. Kan du huske hende der thailander? Ja, thailander. Kan du huske thailander, mand? Det er fra Thailand i hvert fald. Det kan man godt sige. Man kunne mærke det. Efter den både dernede og i ens pengepunkt. Det er betydeligt billigere. Efter den måned, man sejlede dernede. Ja, puha. Ja, så sad man og skad. Ja. På palmerne. På palmer. På palmer til det andet. Ja, for det var farligt. Det var farligt at sejle med palmerne, og så bevæge sig ud. Og så mener jeg, at man skal gå dybere. Redegørelsen er det er perfekt. Ja, det er perfekt. Det er med redegørelsen. Der er du ret i, Paul. Nu skal vi ikke begynde på den perfekte verden, vel? Jo, jeg mener, det er et vigtigt emne, at vi holder vores kæft omkring, hvorvidt vi spiser almindelig kød eller kalorisk kød. Så længe de ikke ved det. CO2. Ja, det er en sjovere ting, jo. Og CO2. Ja. Hvad gør vi med CO2 i dag? Vi bruger det. Og smider det ud. Op i luften, og så lige op i atmosfæren. Og så op i atmosfæren. Jeg mener bare, det er fordi I kørende brutter. Ja. Og det har det altid gjort. Det er helt på grund af solen, den som varmer proto. Det er ligesom det er. Og det den gør. Den gør. Det er den. Den flyver det bare. Og så flyver det op. Og så flyver det op. Fordi og det hvis du skal være rigtig hård mod det. Du ved godt, Igor Savanovic. Egon Johannes. Egon Johannes. Vi er helt alene. Helt alene. Mig og Paul, vi sad og diskuterede, hvorvidt det var muligt, at man tog et rum, sendte det ud i rummet, fjernede stjernerne med en kæmpe kran, løfter dem op på den og en lille bunke med en masse andre stjerner, man samler et sted. Og derved så tiltrække med via jordens tiltrækningskræfter, så skyde rummet ud i luften. Og så fjerne solen, putte det over i bunken, du havde i forvejen med stjerner. Og så bare du helt alene i rummet. Du er helt der intet. Du svæver dig ud af flere tusind kilometer i timen. Du er helt alene.